Chicago, USA. Cult member Nathan Kasongo has returned to the slaughterhouse he worked at in his youth. Determined to summon the demon Azazel, Nathan uses live pigs as sacrifices to perform the ritual. And as his body wastes away, he is plagued with a hunger that cannot be satisfied. You've tracked your friend down, hoping to reverse the ritual and put a stop to the bloody carnage. Det er vigtigt, de har noget sammen. Boys and aldrig nogensinde været. Jeg har aldrig nogensinde været rigtig nægget. Aldrig. This little piggy went to the market. Jo, det kan godt være det vigtigt. Altså, når vi lukker dem ud nu. Ah, ja, du har forklaret, lidt forklaret det. Ja, ja, det der med for eksempel, ja, altså. Når der er vi finder ud af, hvad vi skal, så tror jeg også, det bliver. Hey, det er det lige der sted, den kan komme fra, boys. Hey, hvad der kan komme ind? Så du traileren? Hey, hvad er det her? Ja, jeg så det traileren, bro. Ja. Så det cirka. Der kan kravle shit derinde. Og F-nykke, så slukker du dit lys. Det kan godt være, du får brug for det engang. Der er en gris her. Med noget afføring. Ja. Okay, så... det ligner godt nok, at vi skal... Nykke, kom lige med mig, jeg skal lige snakke med dig. Hvor er den? Nej, har du godt nok ikke! Så er der ikke en gym, jeg har. De her grisebuer her. Jeg lover, at der stinker af griserne. Også ovenpå. Holy shit, kan man have videre her? Det kan man godt. Nej, man kan ikke, jo. Man kan gå igennem fucking grisene, så stinker de. Man går igennem grisene. Det er sgu da i orden, lad kan, men det er ikke mega svært sådan her. Du skal ikke spørge mig om det der, Shivan. Hey, nej, come on! Hvad så, man? Hvad skete der der? Har I klikket på noget? Nej. Nej, jeg skete i bukserne, du. Jamen, jeg fik jo klikket til hele kroppen. Fuck, man. Undskyld, hvor var der kolder ind i ventilationen? Var det her? Ja. Jeg så bare en på, så lige i slutningen der. Nå, mand, det er alt for store. Hey, der er en gris, der løb der, kan jeg se. Ja, jeg har sgu hænder det der. Hugo. Eller jeg har et eller andet, sådan noget gas. Gasen. Ja, der ligger to mere hernede. Jeg har helt mange af dem der. Jamen, hvad skal det bruges til, du? No clue. Et eller andet, I suppose. Den er stor. Hvad er den herovre? Jeg synes, jeg hører en gris, der gør. Ja, man kan høre en gris, der fucking squeaker. Jeg tror ikke, det er normal gris, der squeaker ud. Jeg tror, det er en ond en. Nu går den lyd der igen. Hey, yo, motherfuckers, skal ikke bare løbe? Hallo, Cap, jeg har skidt bukser på. Nå, Cap, den er lyden, kom. Ja, altså... Den laver lyden, men kunne I se den? Lykke, hvad sagde du? Jeg skal virkelig skide. Mener du det? Ja. Altså, jeg kan godt vente. Fint nok. Altså, bare lige så du forberedt jumpscaster, I kan altså godt være rimelig fucking rough. Ja, bare lige, hvis du virkelig skal skide. Så kan det godt være, at det måske var lige så godt. Vi kan klemme ikke ud. Tager det lang tid? Nej. Så bare lige sæt den i jump, jeg ikke starter. Ja, vi protecter det bare. Okay, så basically også. Her til starten, hvad skal... Kom, Der sker ikke noget lige nu. Nu skal vi bare finde ud af, hvad der er rundt omkring. Er det ikke dit, der har det? Nej, Ute, hvordan er det nu, man dropper sine ting? Okay. Skal
Skal vi ikke lige stakke tingene op, Havn? Lad os gå hen til sidste. Over jer, boys. Over jer. Hvad er vores? Hvad er Kasper? Ham der, man. Det er ikke rigtig bare. Jeg ved nu, hvad der er skidevoksen. Hold da ikke. Det ligner altså bare et juksted, der må tjekke mig ud. Ja, men spørgsmålet, hop her. Det kan man godt. Lidt, ja, det kan man godt, også hvis man får reddet på dem der. Her er wait igennem. Huge. Ja, det her, det er her, man juker. Åh, oh, der er altså sted lige herud til. Der kan du bare legit bare have videre. Det er lavet til, at man kan kende. Ja, der er nogle... Der... Jamen, der må ligge nøgler derhen, jeg var inde. Jeg ved ikke, om vi burde gå derind uden nykket. Nej, vi venter bare. Ja, jeg synes faktisk, det er et rimeligt fedt map. Det er virkelig åbent. Man kan faktisk legit se, hvis det fucker kommer og sådan noget. Ja, men jeg tror bare, det er fucking scary nede ved krisen, når man kommer igennem dem. Ja, jeg ved ikke rigtig, om jeg nogen så har tænkt mig at løbe derned i tilfælde af, at der faktisk er, at du er... Ja, skal vi ikke bare gå ned igen og se, om vi kan samle noget? Oh, herovre, boys. Okay. Der er sådan en rygsøjle. Der er sådan nogle collectibles. Eller, nej, det er en chain wire. Ja. Man kan sgu egentlig bare falde hernede, jeg ved ikke, om det er meningen, men... Hvorhen? Nu tæres der lige, fordi vi ikke rigtig er gået i gang. Ja, nej, det kan man heller ikke. Okay. Jo, det kunne man godt. Kan du komme ud igen, dog? Nej, fanden, der er sgu en dårlig her. Nå, jeg kan se et andet gasolin lige ved siden af, men den er ikke top. Jeg hopper lige ned, så prøver jeg lige at kigge omkring. Var der intet omkring os, I ved, over ved der starten her? Hvor kom vi egentlig fra? Kom vi herovre fra? Vi kom fra lige. Vi kom herfra, ja. Skal vi ikke lige få tjekket det her ud først og fremmest? Hvordan er der en bog, jeg jeg tror ikke, der er mere derovre, ikke? Jo, I stjæl bare mit fucking medkit, what the fuck? Yes, sir. Og vi var sikre på at sætte dørene og sådan noget, det ligger alle sammen heroppe. Men så, vi skal... What the fuck, er den lige spawnet? Tror jeg, det så også, at det spawnet tidligere, eller i hvert fald en, der ikke var der. Han er fjernet ud til. Hvad er det, spawnet? Det var i batteriet. Det var bare batteriet, der spawnet med. Hold lige ved, hvor er det her batteri? Der lå allerede her. Ja, det er nok fordi, jeg brugte det andet, så der er nyt spawnet på banen. Åh, ja, det giver god mening. Nej, altså... Er det ikke bare her omkring, vi i hvert fald skal lede efter eller andet? Men hvad er dyr egentlig, der kommer sådan? Hvad er det egentlig? Er der nogen, der ved det? Hallo?
Ja. Laver du en? Hvor er vi skam ud til? Dyrene, det er grisdyrene. Ja, ja, det ved jeg. Det, ja, det jeg mente var, hvad kommer efter os? Hvad er det for noget? Nej, det finder vi jo ikke. Yes. Oh, eller har I set kælderen? Vi har også været dernede. Skal du? Yep. Det var her, vi var nede, er sådan, at du hørte om. Vi kan lige tage noget gas. Vi kan det var ikke her, jeg var ikke, Cap. Nej, men der er nogen af os, der håndte i hvert fald. Nå, ja, bro, du, jeg gik igennem den her vent her. Prøv at høre. Det er den her vent her, prøv at kigge her. Prøv at høre. Skal jeg køre det, Cap? Jo, jeg kan det. Det er lige herinde. Det er lige derinde. Hvis I går derinde, ikke, så kommer lige igennem. Nå, han står lige deroppe, what the fuck? Man kan se ham, boys. Hva? Man kan se ham, han står lige deroppe. Holy mother of god. Okay. Boys, man kan se ham, man kan se ham. Så kan du se oppe i højre side, Mikke. Så kan du se oppe i højre side, dit lys, så er det sådan orange. Det betyder, at du er super light der. Når dyret kommer, ikke, så skal du så højre klik. Nu vil jeg ikke bruge det, fordi vi har det ikke altid. Men så skal du... Ej, jeg gør det lige, så kan du se kig. Okay. Det er UV-lys, så blænder du. Ja, det er UV-lys. Ja, det der, den der vent, du var inde i, Shivan. Ja. Du kan se monster derinde, bro. Det er løgn. Det er ikke løgn. Jeg er skide i bukserne, når jeg løb. Kan du se? Hvor er han hen? Ja, op, hvis du kigger opad. Oh, what? Ikke, det er sådan lidt farligt. No way. Hej, fuck. Det er jo dit dæmmer bare, allerede hit, boys. Fuck ja. Jeg elsker Kasper siden, når vi er om chokket. Den er der, Cap. Hallo, den gik altså igennem den dør derovre. Den går lige der. Nå, godt. Okay, åh, den gik ind i en vent. Ej, ikke sige det. What the fuck, jeg så den ikke. Den gik vidderligt ned på knæ, bro. Nå, har I fundet nogle nøgler? Ja, alle dør. Oh, shit, den er op igen. Der er den godt nok. Men jeg er lidt tykker hen og se, hvordan den ser ud. Jamen, jeg ved bare ikke. Altså, vi ved jo, den er ikke, den er ikke hurtig i starten. Det er den aldrig. Nej, det er bare ikke rigtigt. Man ved bare lige, hvis så gør den et eller andet, altså. Han går rundt med masken i hånden. Disgusting ass motherfucker. Det kunne godt være en contender til at være en asylum. Nej, det er ikke min den der. Hvorfor er det min? Det er Nathan. Det er han starter ritualet, når han ser sådan ud. Min er det? Ja, skønt nu. Kan du ikke se, han er helt sort også? Typisk, det skal være den eneste, jeg har altid bare gjort. Jeg havde meget ud i den. Hey Kasper, du ham, jeg fandt. Ja, han gav et bone, da jeg dræbte ham. Dræbte ham. Ah. Men hvad man skal bruge bone til, det ved jeg ikke. Der er en key. Er det det? Ja, det er der. Nice. Animal pin 4. Ja. Det ved vi godt, hvor er. Har de navn? Ja, boys. Ja. Vi har fundet key til 4'eren. Hvad er det så vi? Vil vi ikke eksplore lidt mere først, Kjærbo, eller hvad tænker du? Jo, men jeg dropper bare et bone ned ved alle de andre ting der. Nå, ja.
Og så står jeg bare og kigger på den. Ja, jeg tænker lidt, der er nogen, der skal noget. Nej, den er lige der. Kig. Fuck, den er ikke engang ulækker, mand. Oh, shit, hvor kigger du på mig? Ja, den kan høre mig. Og kapten kan høre mig. Nej, det er fordi, jeg tror, at vi har skeletstorm, ja. Det er dem, der rammer. Mener du det? Ja. Åh. Okay, så prøv lige, kan vi lige prøve at se, om vi kan... Jeg har faktisk en gasoline på mig lige nu. Åh, oh, ja, det er sådan, jeg skal. Du er faktisk, der er vi lige prøver. Der er den. Åh! Oh. Ja, ja, ja. Det tager faktisk tid at gøre også, der. Det er 100%, vi kan rykke alt, det gør vi. Åh, nej. Vi skal igennem her, Kjell. Vi skal igennem her. Den er lige der. Ja, ja, jeg kigger. Der står Shaker Booty. Desværre, den mapper ikke også. Den er rent faktisk stor. Den er fucking stor, den mapper. Kjell, vi har tændt det. Det er herinde, vi fik som transport. Vi skal have lidt benzinerne her. Kjell, smid lidt benzinerne. Ja. Har jeg åbnet de der pens der endnu? Hallo, den er der! Den er lige her! Lige foran os! Lige foran os, legit! Løb den vej, du er ud til! Løb herhen! Hvordan er det, den der?
Fuck, jeg var så bange der. Jeg løb ned og frem, og så kunne bare ikke komme andre steder. Hvad tror jeg, der sker, hvis vi hopper? Ja, jeg kan få dig testet. Hvad er det? Der er bedt til dig. Der er bedt til dig. Har du ikke været med til dig? Man kan bare stå farming til Kodi her. Ja, så fik jeg også det testet. De der bones der, hvad bruger man dem til? Jeg ved ikke. Er det her? Jo, det er scary herinde, hvor man ikke kan se noget. Hvor? Den er stor, den der. What the fuck er det der? Ja, den jagter jeg. Åh, det er de der. Ved vi, hvor den er henne lige nu? Nu skal vi prøve at åbne dit andet modpens. Bare en af dem. Jeg står bare lige og scouter lidt ud her, så... Ja, I kan godt det. Jeg har nummer 5. 1, 2, 3. Så det må være oppe på den anden side, Cap. Ja. Det er ikke rigtig, at vi har vores den her, eller hvad? Det var fordi, vi ville bare lige se, hvad vi havde 4, og så havde vi... Hvad skal man ja, det er her. Det er her 4. Men jeg det, ikke, jeg til, det er til at få fat i grisen, Rikke. Så lægger man den på jorden, så kan man tage dem op. Prøv at åbne 4'en bare, så jeg skal. Ja. Løb legit. Den herovre, den herovre, den herovre. Den er lige her, den er lige her. Hvad vil den her? Og spise bones? Prøv bare at give på den nogle ting, du ved. Kast den ned på jorden. Jeg har ikke fordi jeg samlet det. Den går derned. Ved du hvor bonen er, Kap? Ligger over ved alt det andet. Tror du ikke, det er den, der skal have, måske? Måske. Jeg holder bare lige øje med den imens, hvis I går og henter. Ja. Okay, så jeg går lige med ud til at hente den, så. Kom. Jeg bare... Nå, okay, nyger. Altså, det bliver bare lån herovre. Jeg motherfucker in the distance. Hvad fanden er det der lort der, der ligger ved siden? Jeg samlede det bare op, så skrabber den der bare væk. Hvor er den? Ja, det er det. Den gik til højre. Den skal have ben. Jeg tror, den er hund. Oh, så er ud til, den skulle føde sig, hva? Come here, biggie biggie. Over here. Jamen, jeg tænker i hvert fald, skal vi ikke have 4 gris for at starte, før vi gør noget? Jeg tænker det, om vi ikke bare skal prøve at sacrifice den. Bare lige for at se, hvad fanden er der hængt den op på krogen, for eksempel. Hvad er det, vi kan sige, det her? Det er jo der, den ligger på så. Rommel. Rommel? Så er der jo faktisk en ting. Jeg tænker bare lige prøve at se, om jeg kan hænge den på krogen, og så måske vente med at sænke den. Åh, 100%. Jeg tror, man sænker den ned med den, til vi andre. Og der er sådan en rulleting ned, når man kan I se det. Ja, der hænger skal vi prøve det, eller hvad? Jeg har et bone med til næste. Jamen, skal vi ikke det? Jeg gør oh, fuck. Det tager også til det her. Oh shit. Det er svært allerede. Nu løber den hurtigere, nu går den. Nu gør den med hånden. Ja, nu hunter den rigtigt. Nu skal vi bare lige finde ud af, hvor den er hen, og så hopper den. Den er ikke klar. Nu er det den første sted. Der venter en bag rundt. Ja, der venter en bag. Det er det, der måske, at den går på. Hvad kommer derfra? Det er ikke spurgt. Kommer du mig? Jeg går med Kasper, så er vi sådan. Okay. Kan du se, hvad jeg mener, bror? Kasper lever dig, bror. Kasper han lever dig. Han giver alt for dig. Okay. Pussy os. Fucking pussy os. Nå, jeg har et bone med mig til den næste pick. Oh. Oh nej. Der var... Alle dørene låst. Oh. Nah, fuck that!
Ah, de åbner igen nu. Havde du en nøgle til en af pensene? Ja. Fordi jeg har et bone, så vi kan lige så godt bare fange den gris med sammen. Etteren. Etteren, den var sammen med alle de andre. Skal den på den anden side? Pis. Men jeg har femmeren, hvis der er en femmer her. Nå, der tror jeg, at jeg lader hende på den anden. Der er femmeren her. Åh. Oh. Hvad gør det der gøding der? Ikke noget, bro. Den fjerner det bare, jeg ved ikke hvorfor. Nej, lad os skille det. Ja, ja. Den kommer, den kommer. Det er den. Okay, den er hurtig nu, by the way. Rigtig hurtig, altså. Er sådan rimelig, er sådan... Den er nede på alle fire og løb i hvert fald. Nah. Ja, vi skal hjælpe OT. Hvor er den? Det ved jeg ikke. Nå, han er downet et eller andet sted. Nej, jeg er her, Hallo? Nå, what the fuck? Hvorfor stopper den med hånd, så? Hvor er den henne? Den er lige ved siden af mig. Det ved jeg ikke, mand. Men jeg skal sgu i bukserne. Jeg skulle bare ind og have den pikke der væk, så vi mistede den. Sagde I ikke, den løb på 4? Jeg ville gjort den lige før. Det var efter Kasper, bro. Jeg sad i hjørnet og gemte mig. Bitch ass! Nej, nu er jeg nemlig lidt af. Nej, altså, Kasper var i sammen, jo. Skal lige siges. Hallo, skal vi ikke få rykket tingene over? Jo, altså. Jeg tror stadigvæk, at det er en play. Men dørene, de lukker så random. Ja. Det er sjovt det hele hurtigt, det var, da jeg kom til med grisen, der stod de her stadigvæk. Det kunne I godt høre, hvor jeg var. Hørte jeg bag dig? G. Hvad sagde du, Kjell? Jeg siger, da jeg kom til med grisen, der stod de stadigvæk i det der rum, der er chillet. Hallo, døren var lukket legit. Døren var lukket. Der er ventilation. Lykke, var døren ikke lukket? Da vi hoppede ned. Vi prøvede at løbe ud, og så lukkede døren lige fucking ansigtet på os. Der kom sådan... Ja, bare smid Vi har nok benzin til at sikre mig en ekstra. Kasper, hvordan fik du bomben? Vi har nok de her... Ja, det vender ikke. Det er ikke de der skeletter. Hvor vil jeg skal hente monner, inden vi bruger på? Hvorfor er skeletter, kan? De kravler rundt i venstre, der siger jeg selv. Er der skeletter inde i ventilationen? Ja. Hvad nu? Ja. Mener du det? Ja, mener det. Bro, nu kæft der. Kan du ikke huske, at jeg sagde, at du skulle kravle ind i ventilationen og kigge? Da i starten, det er fordi, der kravlede en anden. Nej, men hvad? Det hører du, ja. Holy shit. Jeg er sådan lidt forvirret. Har du hentet mig noget? Ja, der er ganske stor den bane her. Ja, fucking stor. Der var sådan en hel kontor og alt muligt lige pludselig. Jeg tror, vi skal ovenpå os ind i værelserne. Hey, Otis, lige der er ikke en bro, siger han. Nej, den er her ovenpå. The bench, det har vi nok af. Hvad er det her? Det har du været noget, okay. Den er her ovenpå. Der er kitchen. Ja, vi har været her, Nå. Vi har fået en til bogen. Nice. Vi skal bare have nogle keys herinde fra. Men jeg kan ikke se noget.
Der er noget her. Er det en, de går med mig? Hvorhen? Ja, jeg har noget. Åh, okay. Prøv, jeg tror, jeg så den der om bagved. Var det ikke der nu? Jo, det er det. Jo. Ah, det er den der, ikke også? Ah, de løber fra en. Sygt nok. Okay, der er mig hen. Jeg har i hvert fald ikke mere. Jeg har en. Ja, vi har to bones. Ja, to bones. Vi kan få to grise. Det kan være nice, når jeg finder en bone. Nej, to bones også. Ja, det kan det. Hvad for nogle nøgler har vi? Vi har stadig andet med pen 1, og hvad har vi mere end det? Jeg har haft en, men jeg kan ikke huske, hvad keybind der er til at finde. Cool. Jeg har to. Okay, skal vi så ikke bare få hentet et bones der? Ser du? Jo. Og klik K, har du nogle nøgler? No keys found. Altså, jeg vil stadig sige, det er stadig godt at delay det der med at farme dem op på sådan som muligt, fordi hvis du dør med dem på, så taber vi dem. Ja, det er også rigtigt. Er det rigtigt? Sådan helt? Ja, men så altså, løber de jo væk. De prøver at hoppe ned her, eller hvad? Hvorhen? Kap, skal vi se, om vi kan finde... Ja, jeg tror måske bare, vi skal ovenpå igen, og så se, om vi kan finde mere deroppe. Men vil det ikke være en god nok idé at måske få en gris for os? Jo, det var bare lidt det der med, om vi skulle finde bones først. Hvis der vi bliver nokt. Ja, det. Så hvis vi kan finde to med bones, så vi alle sammen. Hvor der er de onde grise derovre, er det ikke det? Jo, der er langt af dem. For mig. Har vi været herinde? Hvor er I henne lige, hva'? Lige ovenpå. Nej, det har vi ikke. Jo, det har jeg. Jeg har sådan en nøglehånd derinde. Jeg har ikke besværet. Har vi været herinde? Åh, ja, det har vi. Det var her, vi var lige først. Jo, tror I ikke, man skal bruge mere benzin, jo længere man er? Det giver ingen mening, der er så meget benzin. Det giver ingen mening. Jamen, det er der tit på mange af banerne, du, er det ikke det? Jo, det føler jeg også. Der er en. Der er en nøgle her. Altså, det der med... Ja, det var på 3. 3. Så vi har 3 nøgler, vi har brugt. Ja, 1, 4, 5, 2, 3. Hey, der er mere. Åbenligt, den her. Ja, vi har brugt 5. Det var bare herind. Hallo? Så har vi ikke 1, 2, 3, 4? Så er det, hvad der skete mig der. Hey, hvor er du hen? Jeg bugger igennem jorden, nu er jeg i foran. Nej! Mener du det? Vi har brug for at finde de der fuckers der. Hvor er det, at hey, jeg tror, at det var mit run. Jeg tror, at mit run var over der. Hey! Der kom der. Der spawnede der faktisk lige der. Er det her, der? Holy shit, der var hurtigt. Det er, at lukket den dør her. Nej. Jeg har ikke lukket den. Den blev fucking slammet. Det var mig, der lukkede den. Ja, okay. Nå, okay, så. Det har vi lige her været. Ja, det har vi. Jeg skal jo... Har I set det her easter egg herovre? Is? Oh, what the fuck? Hvad er det her? Lille fucking bad, ikke? Det ser nice ud. Det ser nice ud lige fra mig. Der var ingen med skeletthoveder i. Det er ikke babyskeletthoveren der. Nå. Har vi været her? Ja, det er her. Vi skræller ind her, så kommer vi tilbage til køkkenet, jeg tror. Er det rigtigt? Det er optænding. Nej, det er okay. Men var det ikke lyden af, at han dropte hygge? Fuck, han har fået et jumpscare. Jeg tror det ikke, fordi vi kan ikke se hans krop. Ja, det er også true. Ja, det kommer også an på, hvor lang tid det tager for mig. Altså enten så hunter han, eller så dræbte han en. Og hvis han hunter, så er han rimelig fucking hurtig på den måde. Han hunter, han er under os. Han kommer op ad trappen, tror jeg. Han kommer ikke op ad trappen. Jo. Det er under op ad trappen. Shut up! Oh,
I kan ikke juke ham, I kan ikke juke ham, I kan ikke juke ham. Hvorfor? Han hopper også bare ned. Nå ja, det vidste vi jo godt. What? Det hørte du ikke, eller hvad? Nej. Det hørte du ikke? Jeg hoppede ned og tænkte, jeg jukede ham, så hoppede jeg bare efter, hva'? Det er kun her, Kat. Kun det, hvor han huller. Ja, det er der, jeg hoppede ned. Ja, ja, det er dem, han kan hoppe igennem. Men det er fordi, du kan godt gøre sådan her stadigvæk. Ja, ja, men tror du ikke bare, han hopper ned i de der huller, altså? Jo, mand, så går så sådan, så du mister noget, du får noget tid på ham, hvad han skal. Hvis du for eksempel gør det på sådan en her, der er ikke nogen huller på. Nej. Men du kan ikke komme op her, Ute. Jo, det kan du herfra. Altså, vi har ikke set en ny endnu, så han må stadig være alligevel et eller andet sted. Han sidder bare i et hjørne, mand. Så nu kan man sidde lige bare i fucking hjørne. Hov, han er sgu lige der! Lyge! Hør, jeg er så fucking mange. Det kom bare, det blev lige sprintet. Kasper, jeg troede jo nok, jeg troede, du blev låst inde med den i fryseren. Det gør jeg også. Jeg troede, døren er lukket, og så åbnede den bare døren alligevel. Den er fucking ligeglad med det der. Den sprintede ind i det rum der, hvor den der meat grinder, ikke også? Og jeg stod bare ovenpå. Og jeg kunne bare se, den sprintede op ad trapperne, så stoppede den, og så forsvandt bare. Oh my fucking god. Den kom så efter os der. Den er begyndt ikke. Nej, det er en af de der lorte gris. Ja, prøv at vi mangler sådan nogle nøgler her. Ja, jeg har en bone, og vi mangler røv. Hvorfor klipper vi ind i hende, mand? Jeg fatter ingenting der. Jeg hurtigt mistet. Hvorfor heller lige lidt? Løb lidt hjælp bare. Har vi været herinde? Jeg ved ikke, jeg synes ikke, jeg kan vildes. Har vi været herinde, Klip? Jeg tror, at man kommer ind til det der. Hvad? Hey, hvad fanden er der herinde? Hey, der er et eller andet her, hvad er det her? Barbror, ja. Åh, det er sådan noget, du unlocker, hvad hedder det, cosmetics af det. Den er godt lige en tand for sådan, den er godt gigantisk. Det er virkelig fucking stor. Hvorfor er den ikke det? Det er bare den anden vej ind. Der er et bone, nå vent. Det er mit bone, tror jeg. Hey, der er ikke der. Hvad? Nej, det var et lort bone på jorden, men jeg tror, vi har tabt mit. Oti, har du et bone? Ja, det gør jeg for en eller anden årsag. Men gør den automatisk? Ja. Har du bone, Oti? Nej. Ah, okay. Det gør den godt nok. Der er sgu ikke nogen grund til at fucking dukser så. Men jeg ved ikke, om de har tilføjet det her, for at man ikke bare kan prepare. Så den ikke spawner flere skeletter, før vi har brugt bonesene. Nej, altså, hun er der. Er hun på gulvet, eller er hun? Nej, det er hun ikke. Jamen, det er jo ikke så meget skeletterne, der er brugt lige nu heller. Det er jo, vi mangler nogle keys. Ja, det er også true. Der er jo ikke noget, der er lukket af for os, og så videre. Jeg ved ikke, om det er ikke noget, der er lukket af. Jo, der... Jeg mindes, at der var en dør, jeg ikke kunne åbne. Men jeg har ikke fjernet stands over fanden. Oh my god. Hvorfor nogle keys har du lige nu? Et. Oliver. Et, jeg har to. Hvad har du? Jeg har fem, men den har vi brugt. Jeg tænker, vi bruger et af dem, og så får vi en af keys. Hey. Det ved vi ikke helt, om jeg gør. Keysene, de burde jo bare være her allerede. Nå, der er der kravlet herinde. Er det en også? Ja. Det kan. Ja, det kan. Det kan godt være, at vi bare skal bruge keysene. Lad os se, hvad fanden der sker. Vi prøver. Jeg føler i hvert fald et. Det er der, der sker der ikke. Jamen, det er jo det. Men jeg tænker, hvis vi går ned og henter de sidste gris, eller når vi åbner, så henter vi de gris, så I ved faktisk, hvad jeg mener. Ja. Hvor er der også grænne til bogen her? Ja, den har jeg. Det er fint. Okay, så skal vi hen til døren, eller der er grisen her, lige at komme op. Eller jeg gider virkelig ikke at være her med den på et tidspunkt, fuck's sake. Der er en stor gris. Ja. Hvem? Jeg løfter skræk ind. Hvor fanden er de her? Jeg glæder mig lige til at se, hvordan jobskader ser ud. Nej, det er også det, mand. Det er også det. Er I klar? Jeg har... Her. Ja, prøv. Jeg smider en gear. Jeg har en to ikke... Jo, der var to. Okay, er der en, der har to, om det er åbent her? Jeg har... Det er født med grisen, siger jeg. Meget vildt. Er der en, du går med pæt 2? Ja, det er faktisk mig, der har et kæmpe med det. Han bakker op lige og sidder her, hvor tanker ikke er. Ja, jeg kan ikke lige... Jo, jeg holder tanker herovre.
Hey, motherfucker! Vi løber lige ud. Og venstre. Hvor blev nyk af? Sport. Halløj. Fuck it ass. Der er ikke nogen, der har den her cage key, vel? Nej. Og det er selvfølgelig rigtigt, der er fucking mange der i. Det er så, vi kan finde dem rundt omkring. Ja, det lyder ikke, som om den er stoppet med hunt. Jo. Jeg tror, den gjorde, efter jeg stønede den. Det er der hvad? Hallo, mand. Jeg har ikke med fucking Jonna. Hvor er du henne? Nå, hvor er der to hen, så lad mig åbne den. Hvad var den? Den var herovre, tror jeg. På den anden side. Nej, det var den anden side. Oh my fuck dig, mand. Hvor er det kommet? Nej, kan du stadig shifte igen? Ja. Nå, er I klar, boys? Ja. Der var den, den er åbent. Pas på, den ikke løber væk. Vi har 3 gris nu. Så det er vores, til vores fjerde gris der. Skal vi bare gå op og fucking sacrifice det hele, så? Der var en nøgel i den! Yeah. Cage key, det er den store! Den skal vi have åbent, fordi så kan vi finde dem rundt omkring. Hvor er cage key hen? Det var i spawn. Jeg har en bone, skal jeg bare sætte den her, så eller hvad? Men prøv, der er fucking mange gris her, jo. Ja, vi kan ikke rigtig gøre noget ved det. Jeg tror honest, de bare løber og fucking lige lader en bone der. Jeg tror, at de lige lader en bone der. Ja. Ej, jeg er lidt. Okay. Er det teleporteret væk? Ej, det er ligesom rotterne, som jeg siger, så er de bare rundt omkring nu. Ja, det giver fucking god mening. Det giver virkelig fucking god mening. Men så kan det være, at vi kan finde de sidste par stykker der. Nej, vi gør mange rækker, ja. Skal vi ikke have en, der er empty hand os? Ej, det er ikke det. Fuck! What the fuck? Da jeg sagde til, at de var hurtigt, så hørte de bare ikke. Ja. Og hvem står nede, når der altså lige får fyldt bens og... En af dem, der har en vand fri i hvert fald. Det må vel være enten Nygaard som ud til. Ja. Så Jakob står klar til at sætte en gris op. Mig og Nygaard står klar til at sætte en gris op, og så ud til her. Men jeg er lige nede af det vent. Jeet! Går du, cowboy? Hvad gør det her? Over under os, over under mig og Shiva, der er der sådan en højtid, du kan dreje på. Ja, lige under os. Så skal du bare holde den. Der er en bone her. Du kan godt, der er en bone her, ikke også? Tag den bare med. Ja. Go. En eller anden har blivet at dreje i håndtaget. Vi skal have bens på igen. Jamen så hæld bens på. Værsgo. Oh. Kan vi være klar til at fucking sprint igennem vinden her? Ja, vi er også klar til at stunte den, hvis den kommer igennem vinden. Det kommer vinden. Oh my god. Det burde da kæmpe. Løb, bro. Nej! What the fuck? Hvad? Der er en eller anden, der lukker døren foran hovedet på os. Kom nu med, Nykke! Løb! Ej, fryseren er lukket. Ej! Ej, fryseren er lukket. Og der er ovenpå! What the fuck? Nykke! Nykke, løb! Hjælp mig, faggots. Faggots, hjælp mig! Nej, en eller anden hælde fucking olie på det nu! Kom så! Okay, fuck jer! Ja, jeg beskytter dig. Jeg kommer også.
Og så var jeg drejt fucking håndtaget. Okay, der er en af dem, der spørger Chivan. Jeg skal op og flytte på. En eller anden spørger Chivan. Fuck Chivan. Jeg skal heller ikke gøre det der. Var der ikke en bone mere heroppe i den sted? Okay. Men så er det bare ud og hunt. Let's go. Jeg går med cap, han har swiper. Jeg skal lige have set modder. Imagine at møde den herinde. Ja, det er hvad vi skal. Hvis jeg mødte den, så spiller modder jeg helt gerne. Nu skal vi jo til at kigge alle rum ting i stedet samme sted igen. Ja. Jeg fandt en i det rum. Jeg fandt en pris i det rum, jeg lige. Cap. Hvad så? Fik den nykke. Oh my god, han blev limlistet. Man kan ikke revive ham. Jeg vil bare vente. Jo, han kommer vel op. Jeg har et medkit, Jeg har et ben. Så rød som det der. Hallo, var der nogen, der satte en ny gris på hukken? Ja, jeg går. Pis. Hvor er Nykke hen? Den åd ham jo. Sådan legit fucking åd ham. Jamen, det er ligesom på den der cowboy-map, der bliver han også skudt i hovedet. Eller får snappet sin. Ja, true, true. Så er han død så? Nej, men det kan være, han skal lave den minigame for at komme ud jo. Nå, ja. Ligesom på The End. Ja, Yes. Okay, så kan man lige løbe fra en gris. Jeg synes lidt, han burde han ikke være op. Lad os gå ind i rummet, motorrummet. Ja, jeg er med dig. Gå ind i motorrummet og venter på en kamp. Det er ikke herovre den anden side. Hvordan har du lagt med det eller hvad? Det har man for ikke at bare stå stille herinde. Så. Nå, vi har to grise igen nu. Ja, den burde vi nok bare sække. Jeg putter lige noget hjørner på den her bandit her. Kom igen. Hvorfor er det lige ikke tilbage? Er der nogen, der har set hans skærm? Nej. Ja, skal jeg lige prøve at få sjov? Prøv at kigge. Jeg kan sgu da se det her. Han sidder og laver et eller andet minigame i hvert fald. Han er der. Hvor fanden er det her rum her? Det er ovenpå os på den anden side, Svend. Oh, det er nok dem, der tager vinden her. Du synes, du er med? Jamen, jeg har, ja, vi har ris. Vi kan trække lyst på. Oh my god, man kan høre alt om. Ja. Sige, kom så. You got this. Tag bundet. Vi skal bruge bundet. Ja, han har masser, hvor han skal have medkit. Ja, hvor er mit medkit henne? Har du droppet medkittet? Kigger dernede så. Men hvad? Så dropper du for at fylde bens på. BRB nykke, BRB. Du bliver så godt herovre, Nykke. Vi skal væk fra den der. Kom med dig, soldier.
Holy fuck, man. Hvordan var jumpscaret? Var det slemt? Kom væk, kom væk, kom væk, kom væk. Instant. Okay. Det er tid til at blive gris. Hvor gejl vores bonesen var. Vi har brugt dem. Kom ind lige her. Eller vi har tre grise, ja. Burde vi ikke bare gøre det? Jo, bare lad os. Har vi tre grise? Vi har to, og jo. Vi har en hver, så en der hænger. Åh, oh, man, jeg har kuldegyst med det. Hvor sindssygt. Det er så højt. Hvem blev taget? Var det Shivan? Det er Shivan, bro. Bro, der var låst i dørene. Fuck, der er mange gris. Der er babygris. What the fuck? Hvad så? Der blev ud bare en fucking pipe lige overhovedet på mig. Har du medkit? Nej. Okay, det her. Hallo, jeg er fucking skid i mine bukser, Brys. Jeg tog legit lige min telefon frem for første gang. Ja, så er det lige siden af dig. Bro, legit, jeg er fucking død. Fucking fuck. Fuck, det føles virkelig ubehageligt. Jeg ved, hvor der er en babygris inden. Baby? Jeg har en gris mere, jeg har en gris mere. Så vi har to gris igen. Jeg har den. Jeg har den. Lige gør, hvad jeg har en. Ah. Åh, så skal vi stå. Der kom et pentagram den på væggen. Ja, det er der, de spawner ud af, de der gris der. Fuck's sake, man, jeg fucking skider bukserne hver gang.
Så vi skal have nogen ned og fuel op, boys. Gå ned og hjælp ud til. Ej, ikke mig igen. Jamen, altså, hvis du kunne tage grisen, så måtte du da godt få den. Jeg tror sgu lige det. Fuck, når det er pipes, der er på Østen. Der er en, der gjorde det overhovedet meget tidligere. Oh, fuck. Jeg er frozen. Jeg får slå. Nej, ikke igen. Det er fint, jeg fik placeret min gris igen. Nogen af jer ved, hvad nummer vi er på. Vi mangler to gris, så er vi vundet. Ja, lige herinde. Lige herinde, Kaff. Lige herinde. Men der er altså ikke der... Ja. Ja, den er hurtigere, end jeg har til at kravle, men... Jeg vil bare se, om jeg kunne nå at dræbe det der skelet, der. Ja. Okay. Jeg troede kraftigt af 5 liter, den. Okay, vi har de sidste to bones, vi skal bare finde de to grisene. Der kommer. Fuck, den er hurtig! Den er mega hurtig. Vi kan ikke rigtig løbe sammen med den. Den tager maske. Nå, fuck mig. Hey, den er bare lige bag os. Au, mand. Fucking pisses, man. Holy shit. Vi mangler kun to gris, så er vi vundet. Der er ikke en gris rundt. Ja, jeg skulle sige, kan du bare have op? De kan også være i venstre, by the way. Nej, men jeg ved, hvor det ligger ind. Oh, jeg er legit død 100 gange. Hvor er det fucking ikke i, mand? Har vi flere medkits? Ja, måske en med grisene. Det er højt. Hehehe. Altså, jeg siger jo noget der.
fuck er de grisebasser henne, altså? Jeg har brug for et medkit. Jeg har det, jeg har det. Grisbader, du. Grisbader. Ja, jeg tager det. Let's go. Der var et medkit under også. Jeg har det, det er bare grisbader. Lige gæst ud. Vi er alle sammen op igen. Rimelig huge. Sindssygt. Kæmpe nice. Hvad er planen nu? Vi skal finde Bones, og så skal vi finde to grise. Vi mangler kun de sidste tre. Lige præcis. Vi mangler den, der hænger der, så to mere. Så lidt. Vi må også blinde den der, fordi vi kan næsten ikke nå at blinde tre på en gang. Det er alligevel. Det er også true, det er også true. Jeg går ned og tænker. Det tager så lang tid, så gør det. Man skal... Damage, det er fucking... Nej, der er ikke olie på, er det? Ja.
Jo, kan jeg blive? Jo, rull, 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 rull. Ja, hvorfor kan jeg putte olie på så? Der er ikke olie på dig, så. Det er de pejser, de flækker. Hvad hjælper? Vi er 7 og 10 lige nu. 8 og 10 og 15. Nyger ned, nyger ned. Jamen, jeg kan ikke finde nogen fucking gris, jo. Jeg kan ikke finde noget. Nej, men same. Alting er væk. Her, her, Simon, her, her. Nej, jeg kan heller ikke se nogen lige nu. Jeg ved, at der lå en foran spawn til start eller lige før, men jeg ved ikke, om det stadig ligger der. Jeg ved ikke, hvor der er. Thank you.
Der er et lige herovre foran mig. Oh shit, den er der også. Der er lige her. Kom på den. Jeg tror, den tog os ned. Ja, det er der også. Der er et medkit her, og så skal vi op og risk. Ja. Hvordan ser medkit ud, Chris? Det er bare sådan en afrundt firkant. Det lyser igennem væggen, eller hvad? Hvis du tænder nok på. Hvad er det, man tager? Det er blodet på jorden. Prøv lige, vi nødder at sætte en plan her. Okay, så... Hvor er de der kravler, der er de umulige at finde? Jeg ved ikke. Mega mange, og det er aldrig. Det er sket. Jeg siger, der er måske her. Det er bare mood på forhånd. Jo, er I klar? Jo, lad os teste. Der er den her vej, der. Ja. Okay, Kæm, jeg hopper igennem den her vent her. Det kan være, jeg finder en gang. Ja. Hvad er Jeg er lige siden af tanken. Jeg er klar på det. Der er en gris. Jeg har bare ikke nogen bones, det er sådan lidt. Det er så tøft. Det er OT. Fuck, den er hurtig, jo. Den er sygt hurtig. OT, det var noget. Bag dig, OT, bag dig! Der er medkit her, til højre. Jeg har et her, bro. Stille. Hvad er de andre? Der er et lige spawn her. Der er lige spawn medkit her. Bro, det er blodet der. Det er fucked up. Der er to gris her. Der er to gris nede på trappen. Thank you.
Ved du om du igen fik bonet ovenpå? Jeg ved ikke, jeg har smidt en bone. Jeg har smidt en bone cap. Okay. Jeg har en gris, jeg har en gris. Hvor? Jeg har den på mig. Pas på den vent her, den var lige ved siden af på den side vent. Nej, jeg kan ikke se nu. Der er batteri her. Det er virkelig vigtigt, at vi husker, hvor fuck det ligger over os, Bones. Jeg var stoppet med at spawne fucking medkits. Nej, det er bare et lortested der. I guess. Kan jeg smide min bone her? Det gør. Skal jeg bare gemme mig her, så? Ja. Jeg kommer, Sjør. Nej, jeg kan ikke se nogen. Hvis I kan høre mig, jeg er ved siden af medkit nu. Der er medkit her, der er medkit her. Midt kræver. Blod, kom over til mig hurtigt, Kat. Ja, kom. Jeg tror også, vi mister Nyk i dag. Det gør vi også. Fuck, Kat, jeg ved ikke... Det er så bare fint. Det er en midt kæld, så vil jeg se. Er nogen, der stikker sammen? Ja. Jeg tror ud til ham. Han er lige der. Vi skal finde midt kæld, inden han begynder at hunte igen. Ja, løb. Måske OT, han har et på sig. OT. Ja. Hvis du racer ham, så holder jeg bagfra. Han har med. Nej, det har jeg ikke, Nej, der er under os. Der er medkid under os. Under os? Fuck.
Medkit. Nej. Ingen idé om hvor... Jo, lige over! Lige over her! Lige over mig her! Lige over, ja. Det er lidt noget lure. Nå, det, okay, det har jeg måske. We get it. Det er sjovt spil, kom så. Jeg droppede et bone her fra midtgættet. Men vi ved ikke, hvor grisen er, gør vi det? Ja, der var ikke lige foran spawnet her, men det kan være, at vi vil tage igen nu. Simon, du er efter midtgættet, jeg ved ikke, om der er smidt til at sidde på det. Det kan godt ske, det er bedst. Det tror jeg faktisk, det er. Jeg ser bare kamerum der. Sværger jeg døde sådan 28 gange, mand. Jo, det er blod der, det er foregår ikke, jo. Jamen, jeg tror, det spawner hver gang, man dør. Der er så mange folk. Jamen, jeg tror, det spawner hver gang, man dør. Det er ikke skridt, det. Det kan også ske, det der. Det er i hvert fald et eller andet, når der er enten vi dør, eller enemy dør, og det er bare overalt nu. Ja. Hvis vi bare kamer rum hen til Shiva, når den står stille. Vi skal bare ikke alle sammen bruge UV på samme tid, I guess. Nej. Det er ikke for galt. Det er også fucked up, det der lås, vi bryser rundt. Okay, hvis det kommer fra vind, hvis det kommer fra vind derovre, Nykke, så tager du UV'en først. Hvis det kommer ned fra, så tager jeg UV'en. Bare så bruger vi ikke alle sammen sammen. Jeg krabber godt nok stadigvæk rundt. Han er en kriger. Jeg tror, vi er nødt til at gå sammen, hvis vi er RS. Ja. Og vi bliver nødt til at gå sådan lige efter, den er låst op på dørene, så vi ikke bliver kokket af det. Det er nu. Der er giser, Jeg har den. Jeg går bare på hængeren, Bare rest ham. Der ligger et bone midt i rummet. Midt herinde. Jeg har den. Nej, jeg blev af det. Åh, rip. Nej, det er jo bullshit.
Ja. Grisehegnen, grisehegnen. Ja, jeg har set den. Vi mangler bare medkits. Jeg har ikke nogen bone. Der er medkit lige ovenover, lige ovenover. Okay. Den er så retarded. Flyt dig, nykkel. Get it. Go to hell. Hold da kæft, man. Easy peasy, baby. Bro, den var tough, den der. Den var virkelig rough. Lad os lige unmute det. Lad os unmute på Discord. Sindssygt. Eller vi skal fucking se de clips her. Fuck, jeg har den død af chok. Bro, jeg har nogle fucking sjove clips. Ej, men I kan bro. Se.